Jeg vil lige sige, Henrik, at... Det er lange rækker ude, der har en lille mere. Jeg kan ikke forstå, hvorfor... De står tættere og tættere mod hinanden, de der hylder. Hør med i kommentaren, som det var sjovt, så var. Og de brugte som pressede det, som op til frigivelse, og de folk skal sige, ej, nu kommer han på karton, ja. Og han holdt sig, nej. Thank you.
gamle mænds klub. Det ved hun jo godt, at det ikke er det sted.